Først og fremmest så vil jeg gerne gentage, Grønland er ikke til salg. Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres af USA. Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, og som er en del af kongeriget Danmark. Nu står vi med en geopolitisk krise, og hvis vi skal vælge mellem USA og Danmark her og nu, så vælger vi Danmark. Vi vælger NATO. Vi vælger kongeriget Danmark. Vi vælger EU. Tiden er ikke inde til interne diskussioner og splittelse. Tiden er til at stå sammen og få bygget videre på det fællesskab, vi kender, og til det, vi ønsker. Det her handler ikke kun om Grønland eller om kongeriget. Det handler om, at man ikke skal kunne ændre grænser med magt, at man ikke kan købe et andet folk. Og det handler om, at små lande ikke skal frygte store lande. Det er derfor, vi klart siger fra. Og det er derfor, at mange allierede gør det samme i Norden, i Europa og i resten af verden.